rundt om hjørnet i ro og mag, bliver Bing til en konge i dag. Løft benet lidt højere, Bing. Sådan her. Hvad er det der? Det er min udklædningskasse. Åh, jeg elsker at være klædt ud. Det gør jeg også. Au, Bing. Er I okay? Yep. Der er jo to af jer og kun én kasse. Så hvad skal vi så gøre? Vi kan skiftes. Jeg vil starte. Okay, så finder jeg noget efter dig. Jeg er en prinsesse. Prinsesse Coco Capono. Og du kan være kong Bing. Okay, så er det min tur. En rustning! Så. Så kan jeg være den kongelige påklæderske. Så er det min tur. Prinsesse Coco Caponos halskæde. Den funkler virkelig flot. En funklende halskæde. Ja. Det er passende til en prinsesse. Så er det din tur, kong Bing. Se! Mit superheltebælte! Sådan der. Et superheltebælte? Yep. Bing, det er ikke særlig kongeligt. Jo! Jeg er en superheltekonge! Bing. Den her kan jeg godt huske. Jeg plejer at have min regnbuefemus her i. Det er super duper kong Bing! Bing, det er super din tur. Duper kong Bing! Yay! Kan du sætte den på mig, Flop? En hale? Det er overhovedet ikke noget med konger at gøre. Jeg er super løv kong Bing! Konge er alle dyr i verden! Bing! Jeg er super løv kong Bing! Okay, så er det min tur. Nej. En tryllestav. Det er altså heller ikke særlig kongeligt. Superløvekong Bing er også magisk. Man kan ikke både være magisk og en superløvekong. Nå, men faktisk, så er du slet ikke nogen rigtig konge. Se, hvordan kan du være en konge, hvis ikke du har nogen krone? Jeg har da en krone. Hvor er den? Se! Super magiske løvekong Bing! Nej, det er mig, der er prinsessen. Jeg skal have kronen. Coco, det er ikke din krone. Se her, jeg er prinsesse Coco Capone. Det er ikke særlig prinsesseagtigt at tage kongens krone, Coco. Hey! Jeg havde til kronen først, Coco! At tage kronen tilbage er ikke særligt kongeligt, Bing. Der er to af jer og kun én krone. Så hvad skal vi gøre nu? Coco, giv mig den! Stop det, Coco! Så. Forsigtigt. Nej! Jamen dog. Min krone! Du ødelagde den! Det var en skam. Det var virkelig en fin krone. Jamen, jeg vidste ikke, en krone kunne gå i stykker. Selv en krone kan gå i stykker, hvis man slås om den. Kan du reparere den, Flop? Det tror jeg faktisk ikke, jeg kan. Så er der ingen af os, der har en krone. Hvad skal vi så gøre nu? Ja, der er to af jer og masser af juveler. Lad os se, hvad vi kan finde på. Må jeg låne din magiske tryllestav, kong Bing? Yep. Lidt lim her, tak, kong Bing. Flot. Hvad skal det blive til, Flop? Juveler der, der og der, prinsesse Coco Capone. Så er det dig, kong Bing. Det er altså ingen krone. Det er det ikke. Ikke endnu.
Hold den, tak. Åh, okay. La sha sha da sha. Sha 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 sha. Her skal du se. Så. Det er blevet til en krone. Det er min også. Nu kan jeg være prinsesse Coco Capone igen. Da, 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 da. Den kongelige påklæder skal præsentere hermed prinsessen. Knæl her, tak. Jeg giver dem hermed titlen prinsesse Coco Capone. Mange tak, kongelige påklæderske. Så er det mig. Okay, okay. Knæl her, tak. Jeg giver dem hermed titlen supermagiske løve, Kong Bing. Mange tak, kongelige påklæderske flop. Åh, jeg er en supermagiske løve, Kong Bing. Hersker af alting. La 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 la. Hej. Koro og jeg lavede udklædning, og jeg var Kong Bing, så det var mig, der skulle have kronen. Men der var kun én krone. Og prinsesse Coco Capone vil også gerne have kronen, så vi skændtes. Og så ødelagde vi kronen, og juvelerne fløj rundt til alle sider. Det var ikke så godt. Og vi havde begge to dårlig samvittighed. Men vi kunne godt dele juvelerne, og så lave Flop to kroner, så vi kunne få én hver. Udklædning. Det er en ting for Bing. Og jeg er den super magiske løvekong Bing! Ballon. Rundt om hjørnet i ro og mag, finder Bing og Sula noget spændende i dag. Se! Hvad er det, der sidder oppe i træet? Hvor? Lige der. Jeg ved faktisk ikke, hvad det er. Lad os gå over og undersøge det. Okay. Whee! Whee! Hvad er det, Flop? Det er en ballon, der kan svæve. En anden ballon. Den stakkels and sidder fast. Kan du få den fri igen, Flop? Yep. Her skal I se. Hvorfor sad den fast deroppe, Flop? Ja, vi tror, at der er en, der ikke har holdt ordentligt fast i snoren, og så er den fløjet lige op i træet. Må jeg holde den? Jeg vil også. Jeg synes, I skal skiftes til at holde den. Jeg vil fast. Ikke er ikke begge to holde den først. Men ved I hvad? Jeg holder snoren omme bag ryggen. Og den er jeg, der gætter, hvilken hånd jeg holder den med, får lov til at holde den først. Den der. I bliver nødt til at gætte på hver sin hånd. Okay. Den der. Værsgo, Bing. Yay! Jeg vil få Anna ballongen til at flyve hele vejen over til søen. Det er altså dit langt væk, Bing. Hvad med, at du flyver Anna ballong over til bænken? Ja. Yeah. Og bagefter er det Sulas tur. Anna ballong! Rap, rap, rap! Hold godt fast i snoren, Bing. For ellers flyver Anna ballongen sin vej. Så jeg også kan prøve. Woohoo! Yay! Så er det min tur. Hvornår er det så min tur igen, Flop? Hvad med, om du flyver den hen til det der træ, Sula? Okay. Og bagefter er det din tur igen, Bing. Kom så, Anne Ballon. Jeg kan ikke lige vente. Nej, men I kunne slippe for at vente, hvis I nu fløj Anne-ballonen sammen. Men se, der er altså kun én snor. Det kan vi da hurtigt fikse. Her skal I se. Så, nu kan I begge to holde i snoren. Tak, Flop. Hold godt fast. Yeah! Nej! Nu flyver den væk, Flop! Mange tak, Flop. Så, hvis I ikke vil have, at Anne-ballonen flyver væk, så skal I holde godt fast og blive tæt på hinanden. Nå, lad os prøve igen. Vi holder begge to Anne-ballonen. Hvor skal vi løbe hen, Bækken? Hvad med, at Anne-ballonen flyver hen til lygtepælen? Ja! Anne-ballon! Rap, rap, rap! Bækken, sæt farten ned!
hinanden. Hvor skal vi hen nu? Okay. Andeballonen flyver hen til den der blå busk. Det er altså en rhododendron. Det er rigtigt, Sula. Hold godt fast, Sula. Og bliv tæt på hinanden. Andeballon, rap, rap, rap. Andeballon, rap, rap, rap. Hvor skal vi så hen? Okay. Andeballonen skal flyve hen til statuen. Yeah! Andeballon, rap, rap, rap. Andeballon, rap, rap, rap. Andeballon, rap, rap, rap. Alle ballonfører, hold godt fast og bliv tæt på hinanden. Hvor skal vi nu hen? Andeballonen skal flyve hen til søen. Til anderne. Andeballon, rap, rap, rap. Andeballon. Nej. Se! Nu flyver den væk. Fang den, Flop. Den er for højt oppe, Bing. Jeg kan ikke nå den. Nej. Kommer den ned til os igen? Det tror jeg ikke. Den er fløjet for højt op nu. Og vi blev heller ikke tæt på hinanden. Gjorde vi, Bing? Ikke helt. Nej. Jeg kunne godt lide at lege med andeballonen. Det kunne jeg også. Tja. Men vi kan på en måde stadig lege andeballon. Men vi har jo ikke en andeballon, som vi kan flyve med længere. Nej, det ved jeg godt. Jeg flyver ikke helt så godt som andeballonen. Men vi kan stadig holde godt fast. Her. Og blive tæt på hinanden. Så er du simpelthen anden i midten, Flop. Hvor skal vi nu hen? Andeballonen skal flyve hen til pavillonen. Ja, yeah! Andeballon. Andeballon. Og den så fast helt oppe i træ. Det var svært at vente på, at det blev min tur. Så vi legede med den begge to sammen i stedet for. Men så var vi pludselig ikke så tæt på hinanden. Og vi holdt ikke fast, så andeballonen fløj væk. Og så var der ikke nogen, der kunne lege med andeballonen. Men så blev Flop til andeballonen. Og så legede vi alle sammen igen. Når det er svært at vente på, at det bliver din tur, så kan man finde på en ny leg i stedet. At lege sammen, det er en ting for Bing. Andeballon! Rap, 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 rap.